Må jeg få historien om den stygge ulv og de tre søde små grise? Nu skal jeg spille den for dig, min dreng. Sidste år i maj, der blev hittet på en leg. Det var tre små tykke grise, der fandt på et hus at bygge sig. Nummer et var tyk og sød, så den byggede sit hus af hø. Og så tænkte den, hvor er jeg dog, vis gjorde den første lille gris. Nummer to var tyk og trist, den byggede sit af bøgekvist. Og som den første tænkte præcis den anden lille gris. Nummer tre var ikke sen til at bygge sit af sten. Så ingen var alligevel så vis som den tredje lille gris.